i fuld længde Sillesen, og det er ikke slut endnu. Tiltager sig af den her. Prøv lige at se den her afslutning. Det er han en mester i, Payet. I starten af det her kalenderår har han virkelig spillet sig op. Men lad os se. Det bliver Griezmann, og det bliver på fremragende vis 1-0. Med miner på den hollandske bænk. Sillesen tager lige et skridt. Hjørnespark ved Dimitri Payet. Matuidi 2-0. Olivier Giroud. Nu står vi altså lige om lidt og skal have det her minuts stilhed for Johan Cruyff. Det meget omtalte i kampens 14. spil. Det er ikke altid, de var enige i. De begge to opererede i Ajax blandt andet. Nogle overensstemmelser her, hvor Matuidi drøner igennem, og det er lige ved at blive 3-0 til franskmænd. Hvilken sæson han også har haft, Matuidi med PSG. Hvis han kommer i spil. Udmærket arbejde af Bruma her, så er det Promes. De Jong tilbage til Promes. 1-2 igen mellem de to. Det er glimrende lavet. Og pulsen op for alvor hos Steve Mandanda. Og kombinerer de fint. Giroud. Evra. Payet. Den bliver snittet videre. Det er lige ved igen franskmændene først på nedfaldet. Diarra ud til Payet igen. Og det er Griezmann. Og så bliver den over den farlige situation fra før, hvor Sillesen er ude i en god fodparade. Koscielny. Også en mulighed. Evra faktisk ganske potent ved de her situationer. Og den er lige ved at blive prikket af Payet med hjørnesparket nok en gang. Og nok en gang en franskmand for enden af det. Der ellers virker særdeles godt sammenspillet her, hvor der bliver reduceret. Sender den der frisparksbold fra netop indskiftet Memphis i kassen. Er det med hånden? Mærke til Basur fra Klaassen her. På højre kanten til Promes. Og Klaassen med hovedstød. En rigtig, rigtig fin mulighed den der. Pragtfuldt indlæg, og den tidlige reducering her i anden halvleg fra Luc de Jong. Det kan være, at de bliver banket på plads her af Martial. Og det er Payet med afslutningen, og det er på til at lægge afslutningerne præcis der, hvor han gerne vil have den. På taklingen fra Chalet før her. De Jong. Willems med indlægget, og det er meget, meget. Og nærmest skræmmende fra Pogba. Afslutning fra Pogba. Han har aldrig scoret på landsholdet, Willems. Og det har han fortsat ikke. Memphis. Mulighed for afslutning fra Memphis. Der er også mulighed for et overlap der. Det er den forkerte løsning, han vælger, Memphis Depay. Alligevel Holland ved at komme til mulighed. De Jong. Det er lidt store bevægelser, men Klaassen lige lapperne på staden. Et godt arbejde. Og De Jong fra et af holdene i subtoppen i æresdivisionen. Gignac tilbage til Payet. Ja. I hvert fald i den første halve times tid. Det er pludselig plads. Der er udligningen. Det er en fortræffelig. Rejser sig altså orange. At al selvtillid er blevet pillet ud af hans mandskab. Er det også blevet pillet ud af ham. Det er det til gengæld ikke alle de franske spillere her. Martial. Matuidi. Hold da op, det var ikke mange øjeblikke. Det er på jeg lige trække i land på Frankrig som absolut favorit. Det der er et mesterligt modsvar i hvert fald.